Er jeg tættere nu? Ja. Ja, du er faktisk bare tæt på. Hvorfor er det, alle kineserne bliver indlagt på Rigshospitalet? Sådan, ja. Fordi det hedder Rigshospitalet, så de kan få noget ris. Mit navn, det er Bjørn, og jeg er 8 år. Og min sygdom, det er leukemi, og det er noget kræft, jeg har. Nogle gange kommer en Birte over frokost, og så spiller vi forskellige spil. Og så lige pludselig midt i det hele, så dukker der kloven op, og nogle gange dukker der også en tryllekunstner op, nogle gange dukker der musik op. Så er musiklæren klar? Er I klar? Ja, vi er klar. Er klar. Det kan være, du skal fortælle Julia og Mathilde lidt mere om skole, måske. Her? Ja. Ja. Jeg kan da prøve at blive med ind i skolen. Skal jeg prøve det? Jeg beamer ind på min computer, så kan jeg jo se de andre, og de kan se mig og robotten. Så går jeg så op til læreren, og så plejer jeg at stå derop og kigge lidt med og være med. Nogle gange så er der en, du besøger også med din robot. Min lillebror. Han går i skole. Han er lige begyndt. Hvad fanden er det, jeg gør? Kører du ind i det hele, eller hvad? Jeg kører ind i det. Der sker jo rigtig mange ting her på stuen, selvom du jo bare er her. Jeg ikke synes, du når at kede dig vildt meget. Er I så nogle gange ude på legepladsen derude, eller? Ja, nogle gange, så går vi lige en tur derude, men vi er mest i sove. Der kører vi! Inde i zoo, så kan man gå op, så er man oppe i et træ, så kan man gå fra træ til træ. Og der er højt. Ja, vi har jo været her sådan i hvor mange måneder? Mellem 9 og 10 måneder. Kan du ikke prøve at fortælle lidt om halskæden? Jeg fik den i starten, da jeg kom herhen, og så er der nogle ting herpå. Jeg vil godt tælle kemo. 69 gange. Og det er det, der gør, så jeg får det lidt dårligt. Den her. Nu da jeg tabte håret, den her kasket. Og det er ambulance. Det har jeg kørt med 3 gange. Og den her. Den er vigtig. Den har jeg kun en af. Det er til min fødselsdag. Ja, det havde vi aldrig regnet med, at det skulle blive så langt. Så kiggede vi på ham der og tænkte, hold da op, er det det, vi har i vente? Ja, den der, vi har i vente. Bjørn, kan du huske, du tryllede for os sidste gang? Jeg har taget bolden ud. Ligger jeg den i lommen? Så hvis I tæller til 1, 2, 3. 1, 2, 3. Skal vi prøve at åbne? Ja. Jeg siger ikke, bolden er der i. Nej. Skal jeg lære jer det? Ja. Ja, det må du gerne. Er du klar? Ja. Og hvad kan du godt lide at lave nu? Hvad kan du bedst lide at lave her? Fortnite. På PlayStation. For jeg kan snakke med min bedste ven og min lillebror. Han spiller op. Så skal vi snakke sammen. Skal vi gå derud? Ja. Det ser dejligt ud. Ja. Vi skinner. I behøver sikkert spørge, om jeg har fået nye sko. Det har jeg.